Jeg hedder Gregers Larsen, og jeg kommer fra Hjørringhallerne, og jeg står for vores bygninger og bygningsdrift, udvidelse af vores bygninger og så indkøb. Vi fik ventilatorerne monteret i sommeren 2022. Installationen af de her møller, det foregik i nogle aften- og nattetimer, og det er fordi vores vandhus skal køre dagligt fra 6 til 2.23 om aften, så det er vigtigt, at man er fleksibel fra leverandørens side. Jamen det, der har overrasket mig mest efter installationen, det er jo, at vi sparer så meget energi, som vi sparer både på el og på varme og på vandsiden. Vi har justeret vores Pascal, vi har justeret vores ventilation, og vi har finjusteret vores varmeanlæg. Og det betyder så, at vi har ret store energibesparelser. Der kan jeg se, at varmeforbruget, der har vi en besparelse på 144 megawatt-hour, og det svarer til ca. 50.000 kroner. El, der har vi sparet ca. 40.000 kilowatt, og det svarer i dagens priser til ca. 88.000 kroner. Og i vand, der har vi sparet 312 kubikmeter, og det svarer til ca. 20.000. Der er nogle ting, der er kommet bag på mig, og det er jo blandt andet det, vi lidt har været inde på før, at man sparer så meget energi, som vi sparer. Der er også den fordel ved de her møller, at der er et bedre indeklima, og det har vores personaler og det har vores brugere givet udtryk for flere gange. Jeg vil helt klart anbefale andre svømmehaller og idrætshaller, at man får sat sådan nogle møller op, fordi det er virkelig en måde, man kan spare energi på. Mit navn er Ole Magnussen. Jeg er uddannet maskinmester, ansat ved Hjørring Kommune i teknik og miljø i det team, der hedder byggeri og anlæg. Jeg har titel af energimedarbejder, og jeg er ansvarlig for at nedbringe kommunens energiforbrug. Jeg gik jo som sagt med tanken om at energirenovere på de her højloftede bygninger, og med tanke på haller og svømmehaller. Bagterpallen, det var vores første projekt med stor gevinst. Det viste sig, at efter møllerne var kommet i gang, så kan vi se på portalen, at vi har 18,5 grader ved loft og 18 grader ved gulvet. Og det betyder så, at fjernvarmeventilen den lukker en lille smule i. En gang imellem så er man nødt til at være lidt innovativ og tænke lidt ud af boksen, og det tror jeg, vi har gjort i det her tilfælde med HVLS-ventilator. Jeg må nok sige, at jeg var lidt spændt på det. At tage skridtet ud i noget, som jeg ikke kendte noget til. Men heldigvis så viste det sig at være okay. Fordi normalt, når vi arbejder med energibesparelser, så de investeringer, vi laver, det vi kalder de lavestængende frugter, så er de ved at være plukket rundt omkring. Derfor greb jeg chancen med de her haller og ventilatorer, og tænkte, det kunne være en spændende case. Og det viste sig så, økonomisk set, så blev det en spændende case. Vi har opnået en tilbagebetalingstid på vandhuset på 1 år. Det har jeg ikke oplevet før, så kort tilbagebetalingstid. Da vi startede her på vandhuset, var det slet ikke med henblik på så store besparelser, som vi har opnået her. Vi troede ikke på, at det kunne blive så meget. De her møller, de kører døgnets 24 timer og laver daglige besparelser til os. Det er dejligt. Og så samtidig med, så er jeg jo glad for os, at når man skruer ned for et ventilationsanlæg, det ved vi alle sammen, at så holder det nok også noget længere. Så er der nok ikke så mange vedligeholdelsesudgifter på det. Jeg vil gerne sige til mine kollegaer rundt om i andre kommuner, at jeg er åben over for henvendelser på det her. Indbyder andre til at ringe eller kontakte mig, hvis de har samme tanker som os med at lave de gode energibesparelser på svømmehaller. Jeg tror virkelig på, at det har sin fremtid, det her.